Ohne Humor wird man nicht gesund. Der Körper eines Menschen, der positiv eingestellt und fröhlich ist, spricht besser auf die Behandlung an. Dafür habe ich keine Beweise. Aber alle, die das schon mal beobachtet haben, glauben daran. Ich bin Angus, der Clown, und arbeite auf der Kinderkrebsstation im Krankenhaus von Skyby. Ich bin dort seit 2001. Anfangs kam ich einmal die Woche und mittlerweile zweimal. Det var faktisk børnebord. Ja, men så er det frokost, børnebord, og jeg har lavet pizza. Så kommer jeg hen. Jeg vil nemlig ikke med ned, så jeg synes, det er en god idé. Vil du ikke det? Hvorfor? Du skal ned og smage, hvordan det smager. Vil du ikke lige ned og smage det der pizza der? Alt er som det er. Es ist nun mal, wie es ist. Das ist ein Krankenhaus. Die Kinder sind hier, ich auch. Wir erleben diese Situation gemeinsam, aber wir beschließen, sie aus einem anderen Blickwinkel zu betrachten. Die Kinder, die hier aufgenommen werden, sind nicht ununterbrochen hier. Sie werden vielleicht 9 Monate oder 1,5 Jahre lang behandelt, aber in dieser Zeit sind sie immer nur kurz bei uns. Eine Behandlung dauert 1 oder mehrere Tage. Zwischen den Therapien dürfen die Kinder nach Hause. Hej. Er du her også i dag? Ja, jeg er også i dag. Hej, hvad er det, du hedder? Tobias. Det er det, Tobias. Hej, det hedder Angus. Flytter man lige dem der rundt. Så har man faktisk en hund, som har spist en frikadelle. Prøv at se, den har en frikadelle inde med. Her på onsdag, så er klokken 12-tiden, hvor det er frokost. Så har man en speciel ting, som hedder børnebord. Og der, hvor alle børn, og så mig og Susanne, som er i køkkenet, vi sidder, og vi spiser sammen. Så kan vi sidde og spise. Ja. Kan vi sige det? Ja. Men så ses vi sikkert en anden gang. Ja. Hvad har det godt? Ja. Ja. Det er en ny dreng, som hedder Tobias, og jeg har lige fortalt ham om børnebord. Så det ved han. Og jeg tror nok, han er ret frisk og meget gerne. Han ligner en frisk guttemand. Yes. Bare alt muligt. Hun sad bare lige så stille og blev ved at komme. Og hvordan muligt? Hun spiste lidt bøffer. Ketchup. Lave hårdkur med æg. Auch wenn Krebs eine sehr schwere Krankheit ist, werden etwa 80% der Kinder wieder gesund. Aber die Krebsart, an der Tobias erkrankt ist, ist viel bösartiger. Er hat eine Überlebenschance von ungefähr 30%. Skal der noget på nu? Få lidt vand med det. Ej, så kommer jeg til at stå i vejen. Løbet, det drillerne med dem. Skal du det? Wenn ich in ein Zimmer gehe, muss ich mich blitzschnell auf die Situation einstellen. Wer braucht mich am meisten? Das Kind, die Geschwister, die Eltern oder das Personal? Hvad sker der? Jeg er alt for nysgerrig. Jeg kan ikke bare stå der og kigge igennem der. Må jeg se? Har den gået lidt i stå? Jeg vil lige vågne den op. Hokus pokus. Flødeboller med kokos, filet handkat på en filet hundkat, lave en filet missekat. Virker det nu? Vi ligger til Timon Side. Kan du prøve at bevæge dine arme? Kan du det? Kan du bevæge dine arme? Kan du bevæge dine tæer? Ich kann den Kindern nichts abnehmen, aber die Situation verändern. Denk an was anderes, mach was anderes.
Bare Tobias. Hvad? Ja, den der fjolleklovn der, ikke? Jeg tror ikke, det er... Ham skal vi vist også have i billedet. Ej, det vågnede. Ej, det var godt. Så er den vågen nu. Jeg kan ikke gå og tænke, hvad nu hvis... Ich kann nicht immer denken, was wäre wenn. Dann würde ich allmählich verrückt werden. Fordi det er 50 børn. Hier liegen 50 Kinder. Und wenn ich das bei allen denken würde, könnte ich meine Arbeit nicht mehr machen. Så vil man simpelthen ikke gå på arbejde. Ja, det skal jeg passe på ham. Okay. Det ser han. Han ser, jeg skal passe på ham. Ja, det er han. Hej. Den er der stadigvæk. Ja, skal den op i lommen? Okay, prøv igen. Den klarede det. Jeg vil kigge på dig. Nej. Nej, så kan jeg lige åbne døren for dig i hvert fald. Der er også for. Hvad så her? Ej, hvor vil du hen? Vil du i lejligheden? Jeg ledte efter dig. Jeg vil derinde. Kom lige ud af vejen, hun vil have kørt mig ned. Men det der, har fået det der før ind i armen. Ja. Jeg tror, det er godt, du kigger herover. Ja. Det er så, man kan tage en billede af dig. Det er han lidt skal tage på. Jeg kigger meget her, om det sidder rigtigt. Det er en, der har kommet til at fortælle Tobias, at det var lidt sjovt at sætte en plaster fast på mine ben. Og så rive den af igen bagefter. Og det er fordi, at det simpelthen det vokser så meget hår på mine ben. Nej, det skal ikke være en lille plaster. Så vil du have det der. Sådan nogle af dem der. Skal jeg bruge dem begge? Jeg skal ikke bruge dem alle sammen, hvad? Ej, altså man det ej, mand, du var ondt. Ej, mand. Ej, er det ikke en mere? Nej. Hvor skal den hen? Ej, den skal trykkes godt ned, kan jeg se. Ej, mand. Og så... Au, jeg ser den er helt røde. Jeg gider ikke meget. Den er helt blød. Den er helt glat. Det er nogle pigebane, jeg har nu. Hold det en ferie, mand. Ich mache keine medizinische Arbeit wie die Krankenschwestern. Bei mir sind auch andere Gefühle im Spiel als bei Eltern oder anderen Angehörigen, zum Beispiel den Geschwistern. Ich bewege mich in einer Art Zwischenraum. Wenn Kinder sehen, dass ihre Eltern Angst haben, spiegeln sie dieses Gefühl. So sind sie es gewohnt. Aber wenn ich da bin, können sie mich spiegeln. Die Beziehung zwischen den Kindern und mir ist unheimlich stark. Wenn einem das erst einmal gelungen ist, kann man bei allem, was passiert, einigermaßen gelassen sein. Så kan du faktisk være lidt ligeglad med, hvad det er, der foregår. Det er også en god stil der, hvis du... Ej, det misser det.
I dag, du kommer ned til børnebro. Ej, det var blå. Gør du det? Men jeg mistede rigtig mange af dem. Nu smider han guitar. Nu skal jeg prøve også. 95. Så fik du tæsk alligevel, hva'? Jo, giv mig 5. Ja, det var vi faktisk god til, den her. Okay, jeg kan ikke få Alex snapper. Hej. Hello. Vi har ikke tid, vi spiller guitar. Heller ikke, hvis du kan blive slangefri. Okay, det blive totalt, det tror jeg faktisk godt, man kan. Så kan det blive totalt vild guitar. Kan du ikke lige have fået den renset? Nej. Kan du huske, at vi snakkede om ham? Du har prøvet den her også. Ej, er det mig, der bipper? Ja, det er det også. Hold op. Når jeg er med dig. 9037. Jeg siger, hvem det er. Er han ved at blive rask igen, så? Ja. Og så får han... Kan I prøve at se her? Jeg er lige ved at være færdig. Jeg har 2 mere, jeg skal lave. Ej, så har Kan man ikke se, at når jeg er færdig med det, så går du i bad? Jo, det var en god idé. Kan man se det? Hier herrscht eine fantastische Atmosphäre zwischen den Familien, dem Personal und allen, die hier ein- und ausgehen und mitmachen möchten. Wenn man uns offenen Auges zuschaut, fängt man die kleinen Momente ein, die wir miteinander teilen. Han sikrer sig en gave for som den har ønsket sig med dejlig chokolade og kager til. Det har en godt dag, Elias. Man næsten ikke se, hvad du har fået. Hvad for nogle bog er det? Er det noget, hvor man skal finde nogen? Ja. Men du kan da prøve at spørge, om du ikke må prøve at låne en af hans ting. Vil du ikke det? Må du låne en af mine ting? Nu vil du prøve på sæbebobler. Alle de små bobler, det springer det store bobler. Oj! Så det springer ret hurtigt, når man har så meget skum på. Du er god til at pusse kæmpe. Ja. Du har tæt på det. Det ville være smart, hvis de kunne sidde på hånden af den, hva'? Ja, men så ses vi lige lidt senere. Jeg ved ikke Hvis helt, ikke før. Jeg ved ikke lige helt, om jeg går ud og gå også. Det tror jeg vil. Ja, jeg gør det. Hvad var han gået? Ja, han er gået der til Luna. Ja. Hvem var det, der havde fødselsdag, Luna? Hej, Ja, Tobias, der har fødselsdag. Hej. Og Luna, hun var også nede og besøg. Er det Tobias, der kom der, hva'? Jeg tror, hun minder lidt om hans søster eller et eller andet. Han er meget glad for Luna. Jeg snakker faktisk også meget om hende. Ja, ja. Jeg håber, vi kommer hjem i dag eller i morgen. Kommer vi ind og får kur om næste uge, tror jeg. Næste uge. Jeg kan ikke nå mig. Er Tobias der ikke så, eller hvad? Han er her mandag, tirsdag, onsdag, men han skal have det der stamcelle. Vi skal til Odense den 9. juli, der skal han opereres. Ja, fordi der skal jeg have knuden ud. Det Og gør så er de jeg i helt Odense. rask. Det er det gode til, den. Og så får du stamcelletransplantation. Ja, den får jeg så først. Efter. Midten af august, tror jeg. Nå, så kommer Carsten. Husk Ja. du med. Nu kommer jeg og hugger dig. Ja. Siger du? Det er jo fordi, da vi starter, ved du hvad, de der plaster, du fik på armene, dem får du taget af, mens du sover, så der også. Så dem skal du bare glemme. Det var fordi, jeg tænkte ikke lige på, at vi skulle bruge den til bedøvelse. Faber?
Og ved du hvad, så skal du have sådan lidt her på. Og det er fordi, det skal have 0 nu. Ja. Nu skal vi se, så skal vi lige have dig her. Du kan lige pumpes op. Ja. Jeg løfter. Ej, hvor kæft. Det war ein periode der, hvor jeg... Eine Zeit lang wollte ich einfach nur laut singen, wenn ich hier rausging. Da habe ich das Radio bis zum Anschlag aufgedreht und mitgesungen. Det er altid en god måde. Das ist immer eine gute Möglichkeit, Frustrationen loszuwerden. Som du overhovedet kan. Oder eher Sachen, die in einem festsitzen. Sidder fast i en. Das beschreibt es vielleicht besser als Frustrationen. Aber manche Sachen wird man einfach nicht los. Kommer bare ikke af med. Så skal vi se, ses vi igen næste gang så? Skal vi se det? Kan du ikke sige farvel? Tak for spil. Nej, det gør jeg heller ikke. Når har han blevet skudt i halen til at blive helt lille. Han har en lille mave. Han kommer. Skynd jer. Gem jer bag snemusen. Det er stadig godt. Prøv at fortælle, hvor det er, det går. Så det er lige der. Så kan det altså godt være det der... Sviger det lidt, eller gør det bare ondt? Hvad går du og laver? Jeg kan lugte mus i farvandet. Se, han fik en stor rød hånd. Den er god til at gribe, sådan en kæmpe stor hånd. Prøv lige at se, hvad kan den. Må jeg se, når jeg kommer ind igen? Er det okay? Tror du så, du stadigvæk ser det? Ja, du hvad? Hvis ikke du skal ud og i bad her lige om lidt. Musen, den henter lige sådan og syve, når den... Prøv lige at se, hvad kan den. Må jeg se, når jeg kommer ind igen? Er det okay? Tror du så, du stadigvæk ser det? Hej, hej. Die Dinge verändern sich so unglaublich langsam. Daraus entsteht diese Verzweiflung. Auch Tobias wirkt verzweifelt. Das kann ich gut verstehen. Das wäre ich wahrscheinlich auch. Har du set Angus? Nej. Han er væk. Måske, jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror ikke, det var ham. Jeg vil gerne bruge den telefon, der er her, fordi vi ved ikke, hvor Angus er. Jamen, kender I telefonnummeret til Angus? Det står sådan der. Men jeg ved ikke, om vi skal det. Må jeg lige prøve at høre? Jamen, jeg tror, vi skal lægge på her, og så skal vi vente på, at han ringer op her.
Det er ligegyldigt, hvor mange gange du bipper mig nu. Jeg ved godt, det er dig, siger kom af. Jeg ved, du sidder bare derude. Ja. Bippen er sat. Det skal du ikke gøre, det der. Det skal du ikke. Det skal du ikke. Okay? Jeg mener, ja, det skal du ikke. Det gider ikke, det der. Så det ved du godt. Ja. Ja. Tak for bolden. Og så går man bare sådan her. Det var en. Hvordan gjorde du det? Jeg får en boble ind i den. Han kan også få en boble ind i. Ja. Nå, jeg må skubbe mig ned nu, så vi ser Prøv lige at se her, det er den sidste. Se 2 balloner. Det er en dobbelt. Ja. Ej, det er rigtigt. Det er en forstørring. Kom så. Jeg går i hvert fald det. Angus, vil du ikke komme med mig, for jeg skal høste stam. Skal du høste stamceller? Ja, det tager lang tid. Gør det det? Skal I ud? Man kører lige ud. Ja. Står i ryggen. Og bakke ind i elevator. Yes. Kan du løbe i jul? Kan du løbe i jul? Det er fint, så ses vi derovre. Så ser vi, hvem der kommer først. Men hvor er det der tærsker, man skal høste med? Det er her. Vaskemaskinen, far, vi nu kalder Vaskemaskinen? Det er den der. Den kommer til at larme en lille smule. Du kan høre det inde ved siden af, der er også nogen, der kører. Det er godt nok mange slange i, man. Det er ligesom, det ligner sådan nogle udstødningsrør, du har kommet ud af dit hoved på den ene side. Du bliver til en dragster. Er det det? En hot rod. Det er en hot rod version af dig i dag, eller hvad? Ja. Er det lidt dumt? Jeg vasker den, så når der lugter af sprit. Det er godt. Sådan der. Jo, det ligger den, ja. Se, om det virker. Det er nogle gange. Im Verlauf jeder Behandlung gibt es Situationen, in denen es bergab geht. Hvor den bølger nedad. Die Stammzellentherapie gehört eindeutig dazu. Da geht alles bergab. Wenn man krebskrank ist und alles bergab geht, gibt es nicht mehr viel zwischen dir und dem Tod. Og ikke klart dig og at dø. Er det noget med, at han får lidt ondt i munden? Han havde lidt ondt i kinderen i går, sagde han. Men der var ikke noget, der børste tænder på ham. Eller Nå, det var der ikke. Nej. Så behøver vi ikke kigge ham i munden, men det skal vi ikke lade ham mere. Ja, det synes jeg. Hvad med at kaste op? Det har han ikke gjort. Det har han ikke gjort siden i går. Nej, ikke siden i går. Ja, vi ser, hvordan det går. Godt nok. Jamen, så er det en stille og rolig dag, hvor vi ikke er her så meget derinde. Jo. Ja, det er i orden. Jeg kommer jo lige sidste snakkerne her. Ja, ja.
Det er rigtig mange. Ich habe mich schon von vielen verabschiedet. Von sehr vielen. Am Anfang habe ich viel geweint. Es hat mich sehr berührt. Ich wusste nicht, wie ich damit umgehen sollte, dass diese kleinen, unschuldigen Menschen sterben mussten. Altid uskyldige menneske skulle dø. Hej med dig, Tobias. Hvordan har du det? Har du det fint? Du ser lidt bleg ud. Er du ved at få samtaler nu? Det har han på. Det har du fået. Det fik han klokken 10. Kører de bare ind? Sprøjtet ind. De blev bare sprøjtet ind. De finder selv frem. Ja. Ja. Det lugter kun af mig. Ja, det lugter af majs. Lugter der af majs Ja, der derinde? lugter af majs derinde. Må du gerne åbne? Ja, der må godt være lidt åben en gang, men man må godt lige sige hej. Nå, okay. Går det ellers fint, da? Det går fint, ikke også? Det går fint. Går det bare fint med dig? Det går fint. Det synes vi. Hun begynder at spise. Det er bare Og drikke, ikke også, Luna? Skal jeg tage et billede af dig? Ja. Er det det, du venter på? Kan du smile så? Ej, hvis I en kanin. Det har min far lært. Ja, det var Kan du sådan sige set det igen? Det var sådan set Annes mor, der sagde appelsinkanin, ikke også? Og så siger far svin. Så, jeg kan ikke finde noget med. Sådan er, hvordan ser den godt ud? Må jeg se. Ja, nu ligner du en rigtig bandit. Så det er så den der. Det er Esper også. Så han er bange, han løber. Prøv at se, hvordan han løber væk fra os. Okay, Susanna. Nå, vil jeg åbne. Det er da værd. Jeg vil altså overhovedet ikke flydes. Ja, okay. Og så en lyserød i. Jamen, hvorfor har du mask på? Ja, så det er ikke nogen, der kan genkende, hvem han er. Jeg har også vendt min hat den anden vej. Jeg vender den helt om, så er det helt klart ikke nogen, der genkender mig. Hæld den op, eller bussen ned. Okay. Skød i. Åh, lige nok. Hvad skal I? Okay, det må I gerne. I må gerne gå. Nej, jeg skulle bare kaste mig over her. Sig mig, snart får lov at komme hjem. Er det et hårdt spørgsmål? Er det det? Hvad venter I på? Jeg kan spise. At du kan spise? Kan du ikke spise, eller hvad? Ellers så skal jeg op på hvad? Enten skal du begynde at spise, eller så skal du op på 750 milliliter sondevand. 750 milliliter. Og du kan ikke spise noget ellers. Selvom hvad er din yndlings, man kan spise i hele verden? Kartofler og brun sovs og frikadeller og
kartofler, brun sovs og karbonader. Og til kartofler, persillesauce og stegt flæsk. Okay, så du har rind og virkelig færdig. Hvad mere? Så vil du gerne have hjemme lave burger. Jeg vil lave burger. Og rotter. Spiser du også rotter? Nej. Rotter. Rotter. Jeg tror, jeg siger rotter. En hotdog. Rotter. Vi skal ned til Susanne og sige, vi vil gerne have nogle rotter til på onsdag. Sig, hvad hun siger. Skal vi ikke prøve det? Kom så. Er lidt ondt i maven? Er der ondt i halsen? Ondt i munden? Ondt i næsen? Ondt i ører? Ondt i hovedet? Ondt i lille tog? Nej. Ondt i knæ? Ondt i elbo? Ja, det hele er fint hele vejen over. Okay. Godt. Det er godt at høre. Jeg kunne høre hendes stemme. Det var den rigtige dør, vi skulle prøve. Så har vi et lille spørgsmål til dig. Hej. Ja. Hvad så? Jeg laver en hotrot. En hotrot. En hotrot. Rotter, det var en af Tobias' yndlingsmadder. En hotrot. En hotrot. Hold nu lige op. Man kan da ikke spise rotter, vel? Det er kun slanger, der spiser rotter. Ja. Du kan få en hotdog. Nej, men vi snakkede om, at det var rigtig mange ting, som Tobias han synes rigtig godt om. Stikflæsk. Det er ikke noget, der hedder stikfiskeflæsk. Nej, jeg prøver lige at få styr på det. Stikflæsk og persillesauce og kartofler. Det er godt. Det smager. Det er rigtig godt. Det kan muligvis være. Jeg har også kartofler og brun sovs. Karbonader. Og karbonader. Og hjemmelavet bøf. Og kartofler. Og frikadeller. Ich kann mich an Kinder erinnern, die das Essen ganz verlernt haben. Sie essen nicht. Dauernd leiden sie an Brechreiz. Viele Kinder haben schreckliche Schmerzen und müssen sich ständig übergeben. Da hat man keine Lust zu essen. Wenn man mit 10 Sorten Pillen vollgestopft wird, kann man nicht mehr essen. Hold op. Det er en helt vandhændesystem, du har kørende her, du. Ikke det? Du kan godt nok se dem meget, har du ikke det? Skulle lære det, så man trykker på en knap, og så drejer det alle sammen rundt, og så var det en ny. Nej. Jeg tror, det har været der længe, dem der. Jeg tror godt, man kunne skifte dem ud med nogle nye nu. Ikke? I stedet for sådan nogle eventyr, sådan nogle, det er nogen, der kysser der, og alt muligt. Det er det for noget mærkeligt. Og blomster og solen. Hvad skal man skal have? Man skal have noget farligt. Det skal være en tiger og nogle pirater. Den skal også have hår. Nå, den skal have hår. Ligesom mig. Ligesom dig? Jeg har ikke mere hår. Nej. Jeg har lidt hår. Du har lidt hår, en lille bitte smule hår her, hister her. Hvornår får du hår igen? I sidste kur. Det er rigtigt. Efter sidste kur, så får du hår igen. Er den ved at være fin, den der? Og Isabella, hun skal tage hjem nu. Når du gider godt, man ikke kan sove for mig. Nej, det gider hun altså ikke. Hun vil hellere hjem, og hun vil faktisk hellere komme hjem og besøge dig hjemme hos dig selv. Helt oppe i Aalborg. Så når du vil spise, og du vil drikke, så du må komme hjem og sove, så kommer vi op og besøger dig. Det har jeg sagt til din mor. Men hvis du kommer til at kede dig alt for meget de næste uge, og du gerne vil have besøg af Isabella, så vil vi gerne gå ind og besøge dig, ikke også? Så kommer du jo ikke som patient, så kommer du jo bare som gæst. Så kan jeg gøre sådan her. Kan du sige pænt farvel? Vi ses. Det gør vi. Ja. Så kommer vi her på torsdag. Jeg skal ikke hjem. Jeg gør. Mm.
fået det bedre. Eller egentlig, det er ikke fordi, det var så slemt. Jeg var bare helt vildt snottet. Så må jeg ikke være her, når jeg er så snottet. Jeg har spist. Er du det? Hvad har du spist? Ja, du har spist McDonald's? Nej. Er du ikke det? Bolle i kaj? Har du det? Hold da op, mand. Ej, det var smart, det var godt. Men det er okay. Du kan godt klare det. Du vil ikke få det ondt i maven, eller sådan nogle rigtig dårlige prutter eller noget. Nej, sådan nogle kajprutter. Men det var rigtig dejligt. Var det ikke dejligt at få noget mad i? Fordi du har faktisk været sulten. Det er også godt. Så kan man ligesom komme i gang igen, ikke? Bare tilbage til normal. Vi vil have 4 sæt. Skal du være angustat? Farvel. Du er godt klare i dag. Tobias kam heute vorbei. Es war schön, ihn zu sehen. Er war richtig gesund. Sein Gang war so beschwingt. Obwohl er mitgenommen ist, hat er wieder die Energie und die Ausstrahlung eines kleinen Jungen. Hej, og du har bare fået hår. Er det ikke skønt? Så kan jeg blæse i håret. Det er herligt, ikke også? Hvad siger du? Det er også dejligt, det er godt været. Det har du ret. Så gør du noget i det. Jeg kan ikke gøre noget, jeg kan ikke samle dem. Skal jeg holde? Ja, okay. Har du godt? Ja. Det var det. Og du har sat ham i gang allerede, ham der. Det er 4-4, det er det afgørende kamp. Ja, vi har fået svar på alle undersøgelserne nu her. Ja. Og knoglemarven, hvor der var sygdom i starten, der er ikke noget, man kan se. Nej. Ja. Den der urinundersøgelse, hvor vi undersøger nogle af de der stofskifteprodukter, som udskilles i forstørrede mængder, når der er aktiv svulst, de er også normale. Okay. MIBG-scanningen, det eneste der er ved MIBG-scanningen, det er, at den er ellers ren, men der er 2 små steder lige her, som lyser en lille smule op. Okay. Det var der ikke sidste gang. Spørgsmålet er, hvad det er for noget. Det er ikke noget, jeg kan mærke udefra. Nej. Jeg synes, det behøver ikke at betyde noget som helst. Men det kan have noget med hans sygdom at gøre, det skal vi undersøge nærmere. Så vi skal have lavet en MR-scanning bare lige af det område her. Ja. Er der nogle ting, som I har brug for, at vi snakker om nu her? Nej. Vi satser på, at den der MR-scanning er fin. Ja, det gør vi. Og som sagt, det kan sagtens være, at det ikke er noget. Ja. Jeg går lidt en tur. Ja. Tobias hat einen Rückfall erlitten. Dieses Mal ist es schlimmer. Sogar sehr viel schlimmer als beim letzten Mal. Wenn der Krebs zurückkommt, dann ist er ziemlich aggressiv. Jeg har lige en lille bakke. Sådan der. Ja. Er det ikke bedre at lægge noget? Men det kan godt være, at jeg lige venter lidt, Tobias. Og det er ikke fordi, der er noget galt eller noget, men det er bare lige fordi, jeg venter på det rigtige tidspunkt. Fordi jeg kan sådan lige mærke, hvornår det er bedst at lægge den ned også. Så.
Først så starter jeg lige med at lægge den lidt ind i næsen, ikke også? Og så venter jeg lige på, at du synker lidt, ikke også? Er der nogen, du gerne vil have til at holde dig i hånden? Det var en god idé. Bare du ikke klemmer alle på. Jeg synes gerne, der falder om i søvn. Ja, det ved jeg godt. Men sidste gang, der havde du det heller ikke så godt. Nu har vi meget bedre i dag også. Jeg kan stå op i dag. Heldigvis. Nu kan jeg stoppe i Susannes glasband. Gjorde du godt nok lige det? Ja, det er ikke meget sådan til. Sug i suret, og så sug i Og så... Så prøver du en gang. Ja, det er godt. Det er godt. Og lige en gang til. Godmorgen. Mig og Tobias, vi er lige blevet enige om, at han får lidt kvalmestillende, og så ser om han ikke kan spise noget morgenmad. Okay. Der var ikke meget mad, man gider her, synes jeg. Nej, det er så problemet, ikke? Ja. Ja. Nu ser vi ikke kan finde på et eller andet, der kan friste alligevel bare lidt. Det er Tobias lidt, men godt. Nej. Det føles bare so. An manchen Tagen fühlt sich alles so hoffnungslos an. Dann fühle ich mich schwer. Tung und langweilig. Und dann weiß ich nicht, warum ich hier bin. Så. Hvad siger du? Du er klar. Han ved ikke helt, om han kan spise nu. Ja. Man kan prøve bare lige at sidde lidt. Kan du drikke noget? Så kan man bare lige drikke lidt sådan noget. Så kan vi lige sige skål og alt det der. Hold da op, mand. Hvad? Hvorfor har jeg større sko? Fordi jeg kan godt lide dem. Kan du synes ikke, det er sjovt? Har du gider ikke spise noget, eller har du sådan lidt ondt i munden, eller hvad? Det er din madpakke, du har den med, kan jeg se. Ja, jeg kunne tage lidt. Kunne du tage lidt? Spise lidt. Du spiste lidt. Hvad fik du i din pandekage? Sukker. Sukker. Skal vi spille Uno? Det kan vi godt. Nej, den på værelset. Er du den inde på værelset? Skal vi gå derned og spille? Sådan tager du. Vil du give? Ja. Så vil se, om jeg har, hvor mange vi skal have. Jeg kan ikke komme derud. Ich komme nicht da an ihn heran, wo er ist. Da ist er alleine.
Selbst wenn seine Eltern neben ihm sitzen. Ist er allein. Ich bin zu der Erkenntnis gelangt, dass ich nicht an Gott glaube, aber ich glaube an Engel. An die glaube ich, weil ich schon so viele getroffen habe. Die fügen sich in mein Herz auf eine Art und Weise, auf diese Weise kann ich alles zu einem Ganzen verbinden. Så. Angus, NPG-scanneren, den sagde ingen celler. NPG-scanneren sagde, det var ingen celler overhovedet? Så må vi lige sige tillykke med det der. Det er jo godt nok flot. Det er jo dejligt. Hold da op, har du lige fundet ud af det? Ja. Hold da op, mand, det var fedt. Er det jo allerede på vej? Ja. Okay, ved du hvad, jeg kommer lige ned og vinker så. Hej, det er mig. Der er ikke noget at se i scanningen. Men vi skal så have ned torsdag igen, så regner vi med, at vi får svar på knoglemarvsprøven. Det er lidt dejligt. Vi ses på torsdag. Ja. Og så sige til Smilla, at jeg ikke har nogen celler. De har fået svar på en NPG-scanning. Okay. Og den viser, at der ikke er nogen opladning nogen steder, og det kemokur, han har fået, det har hjulpet. Okay. Og det er jo rigtig dejligt. Ja. Men han har også fået lavet en knoglemarvsprøve, og den har vi ikke svaret på endnu. Nej. Så den får vi svar på. Så det er ikke spredt sig mere? Nej, der er ikke noget nu. Altså, og det er ikke noget, siger du? Der er ikke nogen opladning med nogle nye steder. Eller okay, noget. så den kur, men hvad det? Så kuren har hjulpet, men vi ved ikke, om der er noget knoglemarv. Og det der. Og det er det, vi skal også finde ud af. Så, og der er knoglemarvsvar på torsdag. Man weiß nie, was passiert. Die Dinge können sich von heute auf morgen verändern und schlagen plötzlich eine andere Richtung ein. Es kann unheimlich gut aussehen und dann... Oder es sieht sehr finster aus und... Ich bin einfach nur froh, aber ich habe auch gelernt. Wir alle sind sehr vorsichtig, um nicht zu sehr an gute Nachrichten zu glauben. Den er 19 år. Hej Tobias. Er du frisk? Har du det godt? Ja. Nå, se ned. Det er jo nogle rigtig gode prøver. Det er sgu da Vi dejligt. hørte jo, at MIBG-scanningen, der er ikke noget at se på det. Nej. Og vi har også fået svar på knoglemarven. Der er ikke set kræftceller i knoglemarven. Dejligt. Så det har virket helt forrygende godt, synes jeg. Ja. Det kan ikke være bedre. Nej, det må man jo sige. Det kan ikke være bedre. Jeg er faktisk ret glad. Ja. Er du ikke glad, hva'? Nej.
Ingen celler? Prøv at give mig 5. Du er for nem.